Hej og velkommen til Mashed Potatoes. I dag der vil jeg vise, hvordan man kan arbejde med lagerstyles, og hvordan man kan gemme en lagerstyle, sådan at man kan genbruge den senere. Jeg vil tage udgangspunkt i et eksempel, hvor at jeg gerne vil lave en pil, som jeg kan bruge i forskellige sammenhænge. Og hvis man klikker sig ned under Custom Shape hernede, og så vælger den her lille drop-down her, jamen, så har du en hel masse forskellige typer af pile, man kan vælge imellem. Og personligt så er jeg rigtig glad for den pegende hånd her, så den vil jeg vælge. Og nu vil jeg så bare tegne sådan en hånd. Og hvis jeg holder shift nede, mens jeg tegner, jamen så holder den ligesom på forholdene mellem højde og bredde. Og jeg synes, det her er meget fint. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, at hvis jeg har sådan en shape som denne her, så hvis jeg har en baggrund, der er farvet, eller hvor der sker meget, jamen, så vil sådan en orange farve, den vil måske nemt komme til at blive lidt svag i farven. Der er ikke nok kontrast til, at jeg kan bruge den, som den er. Så derfor så vil jeg gerne give den det kontur, og jeg vil gerne give den en lille smule slagskygge. Og det kan jeg heldigvis bruge layer styles til. Så hvis jeg vælger mit layer og går ned under den her knap hernede, så har jeg mulighed for at tilføje nogle forskellige ting. Og den der streg, jeg snakkede om, det er et stroke. Og jeg får den her menu frem, og som I kan se som udgangspunkt, så er den jo ikke helt i orden. Der var ikke sådan en stor rød en, jeg ville have. For det første vil jeg gerne have den sort. Og så skal den være lidt mindre. Og man kan så vælge, om man skal have den udenpå indvendigt. Det bliver måske lidt snævert eller centreret. Og det er måske meget godt i det tilfælde her. Og så synes jeg, at den sorte, det bliver lige groft nok, så jeg tror måske alligevel lige at skrue lidt ned for monopacity, så bliver den lidt mere elegant. Måske sådan her. Så er det sådan en mørkegrå sort kant, der er på. Derudover så skulle jeg have en slagskygge på, og der vil jeg altså bruge den her, der hedder Drop Shadow. Og lad os lige trykke på den en gang, så vi får menuen frem. Og jamen, den er jo umiddelbart meget god. Jeg tror måske gerne, at jeg vil have, at den skal være en lille smule større. Sådan der. Og måske lidt mere afstand. Og så måske lidt flytte lidt rundt på den her. Sådan der måske. Og lige skrue en anelse ned for den. Det der, det synes jeg ser meget godt ud. Hvis jeg lige flytter menuen, så kan I se den. Når jeg så synes, at min stil er i orden, jamen så kan jeg bare trykke på New Style herover for at gemme den. Så kan jeg bruge den igen en anden gang. Og jeg kalder den for Pie. Okay, så gemmer vi den. Og jeg har tilføjet min lærestyle her. Det smarte er så, når jeg så laver har et nyt billede her, hvor jeg så skal bruge sådan en pegepind her, jamen så kan jeg tegne min pegepind, og der skal jeg lige vende den anden vej og nogle ting, så jeg holder command nede, control på en PC, og trykker T, og så får jeg min free transform frem, og her har jeg mulighed for at rotere den og gøre ved, og hvis jeg control-klikker eller højre-klikker på en PC, så kan jeg også vælge at vende den. Flip horizontal valgte jeg der, og så kan jeg altså dreje den derhen, hvor jeg vil. Og det er altså OK, jeg gerne vil pege på her. Og så trykker jeg Enter, når jeg er færdig med at placere den. Til sidst, så skal jeg tilføje den der stil, jeg lige har lavet. Så hvis jeg går ned under FX her, og så vælger Blending Options, eller en hvilken som helst anden af de her menupunkter, så får jeg hele min menu frem fra før. Og hvis jeg så går op og vælger Styles, så har jeg nu en det her, der hedder Pie. Og jeg vælger OK. Og så har den tilføjet lige præcis den stil, som jeg lige har lavet. Så på den måde, der kan jeg altså meget hurtigt tilføje effekter, og jeg kan også gemme effekter, sådan at jeg kan genbruge dem igen til andre ting. Så jeg håber, I fik noget af at se med, og at I vil se med igen næste gang.